Skal du have lidt... Kan du forestille dig en kuglesøg, vi havde i går? Ja, og Nej, det skal nok lade være med at skrige højt, hvis det er. Okay. Hvad? Det skal nok være diskret. Det var så... Nej, siger kun en gang. Cadillac 62 convertible. Det har vi oppe i den særlige skjort, der kommer en start. Ja, fint højere.